Det, der gør ondt, det er nu. Nu er det med at hænge på. Det er sejt, det er stejlt. Ja, man trækker vejret lette. Som så vanligt ser det glidende let ud. Det ansigt kender vi. Det er et billede af succes. Dagens vinder. Ingen tvivl om det. Hvad laver du, Sebastian? Det er sådan, de gør på film. Nå, okay. Varmer bare lige op. Super. Hej. Hej, velkommen til Ringerskænderne. Så skal vi ud og cykle i dag. Det skal nok blive godt. Nogen har sikkerheden i orden, andre har ikke. Vi må se at komme afsted. Vi ses. Hvor er det, vi er på vej hen, Kim? Vi er på vej til hospitalet. Vi skal ind og møde Timo Rinkeby. De skal jo til Paris. Bare for fedt. Og det skal vi også. Er jo orangutangen med? Yes. Uha. Det bliver så godt. Det bliver rigtig godt. Lad os komme derud af. Lad os komme derud af. Så der skal der fart på. Hvor bliver du af, Kim? 2 sekunder, jeg skal lige ordne noget. Jeg kommer nu! Kom nu med! Kom nu med! Sæt dig farten ned! Så er vi ankommet til hospitalet. Sæt en tur. Ja, det var fandme hårdt. Nu skal vi videre og træne sammen med alle vores nye venner. Og så må vi jo se, om de kan følge med. Jeg står sammen med Trine fra Team Rynkeby Ride. Og Trine, ja. Hvad er det for et hold, vi har her? Ja, hvad er det for et hold, vi har her? Det er et Team Rynkeby hold inden for Rigshospitalet, som du nævner. Som jo består af personale herinde fra Rigshospitalet, som samles for at samle penge ind til et rigtig godt formål. Og det er Børnecancerfonden og Børnelungefonden. Ja, og det, der er så specielt, det er udover personale, så har vi også forældre med til kræftsyge børn, der enten er i behandling eller har været i behandling. Så man kan kalde det et rullende hospital. Hvor tit træner I? 2 til 3 gange om ugen mødes vi og kører på landevejen. Så i weekenden tager vi de rigtig lange ture, så man vender sig til at sidde på sadlen i så mange timer. Vi kommer til at sidde 180-200 km om dagen på den cykel, så det er mange timer. Ja. Hvor langt tager det at køre til Paris? Det tager 8 dage. 8 dage? Ja, 8 dage skal vi bruge, så det er også dejligt, at vi kan lide hinanden, og vi har lært hinanden at kende, fordi det bliver meget intenst. Jeg skulle sige, det er nok en meget god idé, ja. Ja. Og hvor mange år har du kørt med Team Rynkeby? Jamen, det er mit 3. år, og første år, at jeg får lov til at køre til Paris, fordi corona jo har spændt ben, så vi har måttet cykle en uge i Danmark, hvilket også har været fantastisk, men nu skal vi ned og se det, det handler om. Så er det nu, det gælder. Ja, ja. Spændende. Det bliver dejligt. Jamen, tak for det. Ja, selv tak. Hvad gør det, Kim? Jamen, Sepp, de kører godt nok hurtigt, hva'? Ja, hold nu kæft. Sepp, vi fanger dem aldrig. Sepp? Ja? Jeg giver en pølse på grillen. Ej. Hvad tænker du på? Der er alt for langt til pris. Ja, og vi skal også være trapper i morgen. Ja. Skål. Skål.